3 år med hårdt arbejde på skolebænken er slut for eleverne på HF Søfart. Torsdag blev det endelig tid til at trække de blå huer ned over hovedet, pakke lastbiler med øl og balloner og rejse rundt på Ærø. Missionen er klar. Lav så meget larm som muligt. Den alkohol, der blev skubbet indenbords, blev flere gange indtaget på meget kreativ vis. Blandt andet ved at tape øl fast på hænderne, som ikke må fjernes, før de er tomme. Mathilde Mejlund blev student med et flot 12-tal i den sidste eksamen. Vi er ude og køre studenterkørsel med HF Søfart fra Ærø. Det er fucking fedt. Hvordan er det at blive student? Det er fucking fedt, især når man afslutter med 12 i ugen. Det gør bedre jo. Er der også nogle sentimentale følelser over, at det her det bliver måske den sidste aften, hvor du fester med den her forsamling? Vi skal afsted i morgen. Ja, vi skal afsted i morgen, men det er sidste god bytur på Ærø, udover gamle elevfest. Men ellers så, når vi ender, vi flytter, så bliver det sgu trist på en eller anden måde. Det gør det sgu ikke at kunne samles. Jeg skal så meget til at græde. Men før tårerne kan trille, gælder det om at feste igennem på lastbilerne. Noget de nye studenter tydeligvis har styr på.